har været rigtig glade for Inklimeter, fordi det har gjort os opmærksom på det der med vigtigheden af at få luftet ud. Også på andre tidspunkter, end lige når vi har spist madpakker. Hvis vi kigger på den, så kan vi se, om den er sur, eller lidt trist, eller glad. 6 børnehuse i Svendborg Kommune har haft et Inklimeter på prøve, og tilbagemeldingerne er positive. Vi har fået øje på, at det kunne være med til at understøtte læringsmiljøet, både for børnene, men også arbejdsmiljøet for personalet. I forhold til børnene, der har vi brugt det, hvor vi har snakket med børnene om, at når ansigtet den ser glad ud, så er det fordi luften den er god herinde. Og når den ser sur ud, så er det fordi, nu trænger vi til at få åbnet vinduerne og få luftet ud. Og så fandt vi ud af, at vi var nødt til at organisere os på en anden måde, altså fordele børnene på en anden måde. Inklimeteret laver kurver over de forskellige værdier hen over dagen og ugerne, og data er direkte tilgængelige for brugeren på internettet. Som pædagogisk redskab, der har vi brugt den på personalemøder, hvor vi har kigget på, hvordan ser kurven ud på en 4 ugers periode. Der er som regel nogle tidspunkter på dagen, hvor den når op i det gule eller det røde felt, da vi kigger på den. Så sagde vi, okay, hvad er det så, der gør, at den ryger op i det gule og de røde felter lige præcis på de tidspunkter på dagen? Børn- og ungedirektøren i Svendborg Kommune anbefaler, at skoler og institutioner får installeret et Inklimeter. Inklimeter er helt klart et godt værktøj til både skoler og daginstitutioner. Netop med baggrund i, jeg har følt det på egen krop, at man har en adfærdsændring. Det skaber en opmærksomhed, som er helt enestående i forhold til, hvordan man kan ændre adfærd. Inklimeteret reagerer både på, hvor meget CO2 der er i luften, og på støjen, temperaturen og luftfugtigheden. Og også i forhold til støjen, der har den også været rigtig, rigtig god. Nu er den sur. Det der med, at man godt kan gå i noget støj, uden at man rent faktisk lægger mærke til, at der er støj her. Men når man lige bliver gjort opmærksom på, at nu ser den altså enten lige ud, eller decideret sur ud, jamen så er det altså tiden, at vi gør noget andet.